Du lytter til Læsekrogen, en podcast om alle de ord, der finder vej til vores læseglade hjerter. Din vært er Estrid Dykjær. Velkommen til dig, Estrid Dykjær. Tak, Flemming. Du er jo forfatter med stort F. Ja. Jeg håber, du har spændt sikkerhedsselen i dag. Ja. Fordi vi skal jo snakke om noget, der hedder work-life balance. Ja. For at bruge et rigtig godt dansk ord. Mm. Og det er jo noget med, at du har udgivet den sidste bog i din trilogi, som handler om kvotekvinden Anja. Ja. Og det er faktisk en balance på en knivsæg ofte. Det er det. For mange. Hver gang hun har planlagt noget, så sker der noget nyt. Ja, men det er jo sådan, livet er. Ja. Og det er det, du prøver at beskrive i din trilogi i det hele taget. Hvorfor har du egentlig skrevet en trilogi? Jamen, jeg tror egentlig, det var vigtigt for mig at fortælle den her historie i 3 dele, fordi den jo i et eller andet omfang trækker på nogle erfaringer fra mit eget liv. Og altså man kan sige, det der sker i trilogien er, først så er hun jo Anja, som bare er Anja. Hun er single, hun er altså i gang med sin karriere, hun har ingen børn, hun har ingen mand, hun har bare sig selv. Og så sker det der helt vildt spændende jo i første bog, at hun bliver gravid. Det er ikke lige planlagt, og manden er også lidt ude af billedet og sådan noget, men hun får sådan styr på det. Og så synes hun, nu er det okay. Så hun starter egentlig med at have en plan for, at hun skal bare køre karriere. Hun har ikke rigtig tænkt over familie og børn. Hun har en plan, der står karriere med stort K. Og så sker det her uforudsete hændelse, at hun bliver gravid, og hun får ligesom styr på det hele, og så lægger hun en ny plan. Og i den nye plan, der har hun stadigvæk karriere med stort K, men hun har også en mand og et barn, og et hus og en have og alt det der. Ny plan. Og det går selvfølgelig op for hende, at den plan, den var ikke så nem at holde. Altså jeg så forleden, det var Caroline Wozniacki, der sagde, at hun havde altid haft en forestilling om, at når man fik et barn, så tog man det ligesom bare under armen og fortsatte sit liv, som det altid havde været. Og det tror jeg, der er mange, der har den forestilling. Og det har Anja også. Og sådan er livet jo ikke, ved vi, der har prøvet det. Det kan godt være, det går med et barn, men det går i hvert fald ikke med mere end et barn. Og det er jo så det, da hun så ligesom får styr på det hele i bog 2, og nu har hun fået barnet, og nu, det er lidt svært, men det lykkes alligevel at komme i mål til sidst. Så i bog 3, så har hun jo en ny plan, og nu er det mand, og det er flere børn, og det er virkelig stor karriere, og hun får den her kæmpe mulighed for at få en forfremmelse og blive leder og blive virkelig karrieremenneske. Og det er jo dejligt for hende. Og hun har egentlig en plan. Hun kan måske godt mærke lidt, hvis hun ryster lidt på hænderne der. Hun kan godt måske mærke, at hun spænder buen lidt meget. Men det er jo det, hun altid har villet. Det stod jo i den helt originale plan, som hun har haft lige siden folkeskolen, og som hendes forældre har syntes var en god idé, og som hendes bror har syntes var en god idé, og som samfundet synes er en god idé. Hun skal være karrieremenneske. Så selvfølgelig skal hun det. Men der sker bare nogle ting i bog 3, som gør, at heller ikke den plan holder. Så hun har det hårdt, fordi Nu kan jeg huske de glade 70'ere med kvindefrigørelse. Mm. Og der sagde man også, at når man har et barn, jamen, så tager man bare barnet under armen, og så sidder vi og ammer lidt, når vi holder møder. Ja. Ikke? Og det kan være både i studiet, men det kan også være i Folketinget, for den sags skyld. Ja. Eller det kan være på arbejdspladsen. Men så let er det jo ikke. Man kan sige, at dengang i de glade 70'ere, der var det måske også nogle andre ting, man skulle tage barnet med til. Altså, jeg kan da sige, at min mor var advokat på et ret højt niveau nede i 70'erne og 80'erne. Og det var ikke lige noget, man tog et barn med til. Og der er forskel, fordi hvis man har et møde, hvor man sidder på et rygertæppe hjemme hos nogen, fordi vi skal tale om, hvordan vi skal knægte mændene, eller hvordan vi skal starte en aftenskole med keramik og sådan noget, så kan man godt have et ammebarn med. Det bliver ikke nødvendigvis særlig produktivt eller effektivt møde. Der kommer nok en masse to-do-lister ud af det, men det kan godt lade sig gøre. Men du kan jo ikke gå ind i en forhandling med en stor leverandør af rengøring eller kaffemaskiner eller et eller andet, mens du har en 4-årig ved den ene hånd og en 2-årig ved den anden. Det kan du ikke. Og det betyder, at du er nødt til at aflevere dit barn hos andre i en institution. Og i en institution er der jo også en masse andre børn. Og de børn er også børn af karriereforældre. Og de her karriereforældre, de har måske godt haft en fornemmelse om, at det der lidt tynd mave i morges, det var måske ikke bare lidt tynd mave, det var måske noget mere. Og den der snotnæse, det var måske lidt mere. Og afleverede småsyge børn, og så spreder det sig. Og det er bare et andet setup. Så det er ikke bare lige at tage et barn under armen og passe dit karrierejob. Så ikke fordi jeg er imod
sags forkæmperne overhovedet. Det er rigtig fint. Alle kvinder skal jo kunne gøre lige præcis det, de gerne vil, ligesom mændene. Men man kan ikke gøre det hele 100%. Og det var lidt det, der var mit budskab i den her trilogi, fordi jeg ser omkring mig, og det var sådan set både før jeg selv ligesom tog det der brud med karrierelivet, men også efterfølgende. Og det er mange kvinder omkring mig, jeg har set, der faktisk knækker halsen lidt på forsøget. Jeg ser også nogen, der lykkes rigtig godt med det. Men jeg ser mange, der i et eller andet omfang må stoppe op i hvert fald, og gøre nogle ting anderledes. Og det er selvfølgelig, fordi du kan ikke lave 100% på 5 forskellige fronter. Fordi et eller andet sted, så brister det. Og det, der som regel desværre sker, det er, at man brister inde i sig selv. Og der er vi tilbage ved det, at livet er jo uforudsigeligt. Og man kan planlægge nok så meget, og i næste sekund kan der ske noget alvorligt, som ændrer det i hvert fald. Ja, og nogle gange så sker det over. Det kan være noget godt, men det kan også være noget, der ulmer over lang tid. Og det kan også være, at man går ind i en situation med et billede af verden. Og så får man nye indsigter undervejs, og så ændrer det billedet. Det er også så lidt. Ja, man ændrer sig selv også. Ja, og der kan du sige, tilbage til de første spørgsmål, hvorfor har jeg skrevet en trilogi? Fordi jeg synes, det var vigtigt at have den her tredeling. Den helt naive verden, man har, når man er helt ung, og alt kan lade sig gøre, og jeg skal bare lægge en plan og følge planen, så skal det hele nok gå. Hvor man slet ikke forestiller sig, hvad der kan ske. Og man heller ikke forestiller sig, hvad der faktisk foregår altid bag scenen. Og så har man så den anden del, hvor virkeligheden begynder at gå op for en, men man tror lidt, det er bare mig, der er ude af balance. Jeg skal bare lige ind i balancen igen, og så kan jeg finde tilbage til min plan. En ny plan, men en plan. Og så det tredje der, hvor alt er kaos. Fordi det, der også sker, når du først du har haft din start, du har din karriere, de der år på vågeblus, og så er det tredje år, eller den tredje del, hvor du har børnene, og de er sådan ved at også være lidt mere krævende og sådan noget. Og så går det op for dig, at mens børnene er små, de er små. Du har faktisk mere tid, end du tror, medmindre man har sådan nogle af de der aldrig sover. Og som er, altså. Men hvis du har sådan nogle rimelig standard nemme børn, de går i seng ved 8-tiden. Du har et par timer for dig selv om aftenen. Det kan godt være, at du ikke kan tage ud og danse eller løbe lange ture. Du skal være i nærheden af børnene, helst under samme tag. Men du kan godt se 3 afsnit af et eller andet på Netflix. Eller læse en god bog. Eller du kan gå tidligt i seng. Eller du kan passe det arbejde, du ikke nåede. For det var det, jeg gjorde. Jeg havde nogle ting, jeg ikke havde nået i arbejdsdagen. Børnene gik i seng kl. 8, jeg gik i seng kl. 11. Der var 3 arbejdstimer der, og det var konsekvent. Når børnene var lagt i seng, så gik jeg ned til min regneark, eller hvad det nu var for en opgave, og så arbejdede jeg 3 timer hver aften, mandag til torsdag. Ikke? Det kan du ikke, når de bliver ældre. De får senere og senere sengtid. De har nogle helt andre problemer. Og som om det ikke er nok, så bliver dine forældre også syge. Det sker for rigtig, rigtig mange, når børnene de er ved at være sådan, de ved, lidt selvkørende, men de kræver også din tid, og mere af din tid. Så bliver forældrene syge, får andre behov, eller der sker et eller andet, skilsmisser, alt muligt. Og det var vigtigt i trilogien at have det, og det er vigtigt også at sige, i alt det, så bliver man jo også opmærksom på nogle andre ting i omgivelserne. Man mister simpelthen sin ungdommelige naivitet. Det er jo også det, der sker med Anja i bogen, at noget af det, der foregår i den branche, hun så færdes i, er ikke helt okay. Og i lang tid har hun slet ikke opdaget det. Og på et eller andet tidspunkt, så begynder hun at lukke lunden, men så tænker hun, nej, det kan ikke passe, fordi sådan er mennesker ikke. Altså hun har sådan en, hun er lidt godtroende, hun har sådan en tyrkertro på, at andre mennesker er okay, for det er hun selv. Og de lever selvfølgelig op til hendes moralkodex, men sådan er det jo ikke. Og det er den der med, at hun mister jo lidt sin ungdommelige naivitet undervejs, og så bliver hun nødt til at tage stilling, både til, hvad det er, der foregår omkring hende, sådan rent fagligt, men også om det så er noget, hun kan leve med, og om det er noget, hun vil befinde sig i på bekostning af den tid, som hun tager fra sine børn. Fordi hun er jo aldrig hjemme lige pludselig. Og det er nogle andre, der skal passe hendes børn. Så ja, så det var lang omvej til at komme frem til. Det er derfor, det skal være en trilogi. Fordi du er ung og naiv og blåøjet, og du har en plan, og den holder. Og så sker der noget, det hele er væltet op, og så har du et efter, hvor du skal lande i dit nye voksne jeg. For du bliver jo ikke voksen den dag, du fylder 18. Jeg vil også sige, at det virker fint med trilogien. Tak. Vi har ligesom en læsepause, ja. Og så kan man glæde sig til næste. Hvad sker der nu med Anja? Og der har man sådan nogle måneders pause. Nu kan jeg ikke lige huske, hvor lang tid det gik. Nej, altså den første bog, den samler faktisk op. Eller bog 2 samler op, hvor første bog slutter med et lille overlap faktisk. Ja. Og bog 3, der tager man så et spring i tiden, men så har man noget flashback, som ligesom binder det sammen. Ja.
det var altid godt lige at få det varmet lidt op, hvad der egentlig skete. Ja, præcis. Ja. Trilogien, det her første bind hedder Kvotekvinde, næste hedder Baby Blues, og så kommer Nøglebarn. Ja. Og jeg lærte jo et nyt ord, der hedder Baby Blues, det har jeg faktisk aldrig hørt før. Nej, jeg tror også, jeg fandt på det til lejligheden. Jeg tror, der er andre, der har brugt det før mig. Men... det er et standardudtryk for, at barnet styrer det hele på en eller anden måde, og man er fuldstændig forvirret, og alle de behov, der kommer. Det er jo, kan man sige, det er jo ikke en fødselsdepression, men det er sådan lidt light. Ikke? Det er den der følelse, og jeg tror, altså de fleste oplever nok det her med, at man har også netop den her forventning om, at barnet er bare et ekstra lækkert sådan prik over mit livs i. Ikke? Jeg har alt, hvad jeg altid har haft, og jeg har de samme venner, jeg har mine familierelationer er de samme, som de altid har været, og så får man det her barn, og alting forandrer sig. For det første, så skal du hjem. Så du skal, altså typisk, så er det jo kvinden, der går på barsel, i hvert fald i en periode. Jeg ved godt, fædrene også kan. Fædre kan jo også godt blive ramt af det her moment af baby blues, fordi man har jo virkelig forventet en masse, og ligesom mit liv fortsætter, mit liv er rigtig godt, det bliver bare endnu bedre, når barnet kommer. Og så sker der bare det, at alting bliver vendt på hovedet. Det job, der var så vigtigt før, er måske ikke så vigtigt længere. De venner og veninder, du havde, som du var helt vildt tætte med, de bliver måske faktisk trætte af at høre om din baby hele tiden. De gider faktisk ikke sidde hjemme med dig lørdag aften, fordi at din baby skal ligge derinde og sove. De vil stadigvæk ud og i teateret og biografen og til fester og koncerter, hvad de nu ellers plejede at gøre. Eller vil bare gerne se en film, uden at der skal sidde og altså være suttelyd i baggrunden eller et eller andet. Og der sker måske noget i forhold til ens egne forældre og søskende, som man ikke havde forudset på godt og ondt. Altså der er både dem, der pludselig begynder at se deres egne forældre i en ny rolle, hvor de tænker, hvorfor gjorde de egentlig sådan? Eller hold da op, hvor har jeg egentlig gået og synes, min mor var en idiot, men hun gjorde det da egentlig meget godt, når jeg nu tænker på. Eller der kan være noget jalousi til ens søskende. Så ens relationer til andre mennesker forandrer sig også. Og mange har heller ikke måske forståelsen for, hvor hårdt det kan være at være i den der baby blues boble. Så de problemer, udfordringer og sorger og bekymringer, man pludselig har, de kan virke meget, meget små for folk, der ikke har været i det. Omvendt, så er dem, der har været i det, man møder jo nogle nye mennesker, for eksempel i en mødergruppe, hvor man møder nogen, der måske kan sådan forstå, hvad man sidder i. Og det kan jo være nogle helt andre typer af mennesker, så ens verden bliver bare lavet helt om. Og jeg kan sige, at min første barsel, der var jeg til et mødergruppemøde og konstaterede, at det var ikke noget for mig. Men den tredje gang, der var jeg rigtig glad for at være i en mødergruppe, fordi det var godt på mange måder, ikke? Så man lærer noget undervejs. Ja. Hvis nu ser det sådan ovenfra betragtet sådan som et samfundsproblem, det er det jo faktisk, eller en samfundsudfordring, så er der jo hvert årti en eller anden udfordring. Nu har vi sådan MeToo-bevægelsen og sådan nogle ting. Men den her udfordring er jo at få et familieliv til at hænge sammen med, at begge arbejder ude. Når man så ser alle de dyre lejligheder, der findes rundt omkring, og de skal have 2 biler, og man har et vældigt forbrug af varer og ting og sager, og det gør, at man skal arbejde meget mere. Og det er jo et indlæg i den debat, kan man sige, hvordan klarer man livet lige nu, og hvad er det egentlig for nogle forbilleder, vi har. Skal vi leve op til dem? Ja, altså jeg har jo også ville netop vise det her med, man blev ikke lykkelig af at arbejde flere timer. Man blev ikke lykkelig af ikke at være sammen med sine børn. Hvis man vælger, ved du hvad, jeg synes det er fint, hvis man vil arbejde solen sort og have råd til 400 kvadratmeter palæ et eller andet fedt sted. Tillykke med det. Men du kan ikke gøre det og samtidig være nærværende med 1, 2, 3, 4 børn. Det kan du ikke. Og du kan godt have en løsning, hvor du har en hjemmegående husmor, og en far, der har det der karriereliv. Men den far har ikke tid til at gå på barsel. Og så kan man godt lave en lang debat om, at far skal have øremærket barsel og alt muligt andet. Men det er bare urealistisk. Og lad os sige det sådan, at hvis du er den type far, der arbejder 14-20 timer i døgnet, fordi du synes, det er fedt, så er du nok ikke den type far, der vil trives rigtig godt med at være på barsel. Altså, og så skal man gøre op med sig selv, om man virkelig skal have det hele. Altså jeg har på et tidspunkt skrevet sådan en klumme med overskriften, man skal ikke have det hele. Fordi det kan godt være, at du i praksis kan lægge Anjas gode plan. Og så kan det godt være, at det på papiret ser ud, som om du godt kan. Men og det kan du måske også fysisk i en eller anden periode. Men dit indre vil bare gå i stykker af det. Fordi du vil se nogle ting, der ikke lever helt op til det, du måske gerne vil levere, eller det, der er rimeligt. For det kan godt være, at du kan lukke af for det og lade som om, at børnene er i trivsel
fra klokken 7 til 17 i institutionen. Og man kan også sige, hvis du ikke føler, at de er i trivsel i institutionen, så er det den forkerte institution. Men det kan også godt være, at det er den forkerte løsningsmodel. Og det er okay at tage stilling til det. Og det er egentlig bare det, jeg gerne vil have, at folk tager stilling og måske tænker, måske behøver jeg ikke at have den der karriere, selvom hele verden mener, at det er det, kvinder skal. Ja. Så. Det er jo det, man er op imod. Det er det, og jeg har jo levet det liv selv. Det kvindebillede, man har også, den familiestruktur, man har lige nu. At det skal bare være lykke det hele. Ja, det skal være lykke det hele, men du skal også have succes, og succes er noget målbart. Du kan måle succes i, hvor mange penge du tjener, hvilken titel du har, og materielle goder. Og du kan ikke, altså, folk spørger også tit mig, hvordan går det med bogsalget? Og der kan man sige, jamen altså nu er det jo så, eller hvordan kan du mærke krisen på bogsalget? Så, jamen, jeg kan måske mærke, at folk går mere på biblioteket. Jeg synes jo, bibliotekerne er en fantastisk ting. Men jeg er egentlig lidt ligeglad med de der tal. Det jeg gerne vil have, det er folk, der siger, det var en dejlig bog. Hvor var jeg glad for, at du skrev den? Fordi den vendte et eller andet for mig. Det kan godt være, at det kun er småt. Men hvis der er nogen, der læser noget, jeg har skrevet, og får tænkt nogle nye tanker, eller måske bliver bekræftet i nogle tanker, de allerede havde, så er jeg jo nået et stykke vej. Og det kan godt være, at det ikke kan måles i succes, men det er et livsindhold for mig, og det er det hele værd. Så på den måde er det, og det er jo meget imod tiden, men jeg har jo selv levet det der liv, og har jo selv pisket afsted i et hamsterhjul. Og tit og ofte også tænkt, hvad fanden laver jeg egentlig her? Og ikke rigtig turet at bryde ud, fordi det var jo det hele verden forventede af mig. Altså, jeg kan huske, at jeg fik at vide, jamen du er jo sådan en rigtig overachiever. Altså, fordi jeg fik gode karakterer i skolen, jeg klarede mig godt, jeg kunne egentlig godt lide, jeg elskede at lave matematik, jeg elskede at skrive dansk stil, og sådan, jeg kunne faktisk godt lide alt det der, boglige og faglige, og jeg kunne godt lide at møde andre mennesker, og der var rigtig mange ting, jeg godt kunne lide, og jeg kunne godt lykkes i det her. Så selvfølgelig så skulle jeg den vej. Men meget af det, jeg var god til, kan man jo også godt praktisere, uden at man nødvendigvis behøver at tjene en masse penge på det. Man kan godt tilrettelægge sit liv på en anden måde. Jeg kan for eksempel også godt lide at gå med aviser. Man behøver ikke at gøre det, man kan tjene mest på. Og det er måske i virkeligheden den vigtigste pointe. Det kan godt være, at jeg har et kæmpe potentiale sådan, inden for et eller andet fag. Men jeg behøver ikke at realisere det. Fordi jeg har jo også potentiale til at blive en fantastisk mor, måske. Og det har jeg jo så valgt at realisere. Ligesådan, hvis du har et kæmpe talent for at spille trompet, og du også har et potentiale til at blive professor i et eller andet palæontologi. Du behøver ikke at realisere begge potentialer. Du kan jo godt bare være en glad amatørtrompetist, og så professor. Men du kan jo også godt blive professionel musiker, og så bare være super interesseret i dinoer. Altså, så du behøver ikke at realisere det potentiale, der giver dig mest rigdom eller mest berømmelse. Du skal jo realisere det potentiale, der gør dig til det mest lykkelige menneske. Og så kommer jeg til at tænke på Nøglebarn, og på en scene, jeg rigtig godt kan lide. Og det er der, hvor kvotekvinderne de mødes til et aftenmøde. Ja. Jeg synes, det er rigtig godt lavet, og der mærker man jo presset udefra på Anja. Ja. Hun sidder alene der næsten på forreste række, og den eneste med små børn derhjemme og dårlig samvittighed. Og der er mantraet jo, at man skal starte så tidligt som muligt på sin karriere, for at kunne nå noget her i livet. Altså det er for sent, når man er først 50 og det der, ikke? Men det er jo rigtigt nok. Ja, det kan jo godt være rigtigt nok. Og man kan sige, at den scene, den lod jeg mig inspirere lidt af både følelsen, jeg selv havde haft i det her, men der var også en økonomisk overvismand, som var professor Nina Schmidt, og hun kom jo så på Handelshøjskolen i Aarhus, som det hed dengang, hvor jeg tog min kandidatgrad i det her meget, meget business liv, jeg lagde op til. Og hun sagde dengang, at hun anbefalede alle kvinder, der startede på studiet, at de skulle få børn så tidligt som overhovedet muligt. Fordi du får aldrig så meget tid og fleksibilitet til små børn som i studietiden. Korrekt. Det er faktisk korrekt. Du får nogle støttemuligheder, og du har ikke den der klokkestreng. Det er nemmere at have de der små børn, imens du er på studiet. Plus, når du kommer ud og skal have et job, så er det dejligt for en potentiel arbejdsgiver at sige, hun har allerede 3 børn, hun skal ikke på barsel. Det er fakt. Altså, det er fakta. Sådan er det. Men det, jeg først tænkte, det var, hold nu kæft. Jeg sad og kiggede rundt på mine studiekammerater, og så bare, hvor mange, der havde været kærester og var gået fra hinanden i de der par år, vi havde læst sammen på det tidspunkt. Jeg tænkte, så får vi godt nok også genereret en hel del skilsmissebørn.
Jeg tror faktisk også, jeg spurgte hende om det, hvor svaret var, nej, fordi man er så meget under pres, at man bliver sammen. Når man får børn sammen, så bliver man sammen i hvert fald, mens de er små. Og det havde hun jo sådan set ret i. Men det er jo bare, altså, for det ligger lidt i det her, at jamen, du skal få dine børn så hurtigt som muligt, og så skal du ud og have karriere. Og selvfølgelig er det relevant at sige til folk, der læser på en handelshøjskole eller på et universitet, for det er jo nok det, de uddanner sig til. Det er jo netop at få en karriere. Men det har rumsteret i hovedet i 20 år på mig, det her med, jamen, er det eneste endegyldige svar, at vi skal have en karriere? Og er det egentlig nødvendigt, at det hele skal ske på samme tid? Fordi da jeg selv nåede sådan, altså 15 år efter den her forelæsning med Nina Schmidt, så sidder jeg jo selv i en situation med et lederjob, med 3 små børn, der skal i institutioner og skoler, og de skulle til spejder, og de skulle alle mulige forskellige ting. Ikke? Og et parforhold, der knirker i alle lederkanter, fordi det gør det bare på det tidspunkt i livet, når man har alt det der karriere, og man har alle de der børn, og man har alt det der. Og en mor, der fra den ene dag til den anden bliver syg. Og et eller andet studie at vælge. Jeg kom til at nedprioritere min mor, og ved du hvad? Ærligt, så var det jo ikke så svært, fordi det var jo egentlig det, hun havde opdraget mig til. At karrieren var jo det vigtigste. Og plus jeg vidste, den dag, hvor hun ikke er der mere, der har jeg jo stadigvæk nogle børn og en familie, jeg skal holde samling på. Det nytter jo ikke noget, at jeg trækker mig ud af det helt. Men det er jo det, der sker for mange, at så bliver man nødt til at prioritere, for du kan ikke være... Altså min mor boede i Esbjerg, jeg kan jo ikke være i Esbjerg og samtidig have et job i Ballerup og børn i Ålsgård, det kan ikke lade sig gøre. Så på et eller andet tidspunkt, så kommer man til det der, hvor man bare ikke kan længere. Og der kunne man sige, hvis man nu kunne sige, det er okay, at du først starter din karriere som 50-årig, fordi så kan du næsten dyrke det som en hobby ved siden af, og have en karriere på Vågeblus, mens du har små børn. Dygtiggør dig, og sørg for at have et job, hvor du afleverer rette kvalitet til rette tid, og så skru op for charmen, når tiden er der. Men det er jo håbløst at prøve at gøre det på den anden vej. Men det er jo sådan, vi gør. Og det bliver ikke nemmere, at børnene de er 8, 11 og 13, fordi de kan, altså, det er jo nemmere, når de bare bliver afleveret i en institution kl. 8, og du henter den kl. 5. Der kan ikke rigtig ske noget i mellemtiden, der er pædagoger hele tiden. Ja. Når de bliver 11 og selv går hjem fra skole, så kan de løbe ind i en lygtepæl. Ja. Fact. Det sker. Der sker altid noget. Der sker altid et eller andet. Ikke? Så alt det her, synes jeg vil have med ind i den der situation for Anja, hvor hun bare sidder og føler sig helt ved siden af, helt lille og nærmest lidt slem, fordi hun tænker tanken undervejs, at det måske ikke er for hende. Det er jo kæmpe dilemma også, hun sidder i. Det er en mega stor dilemma. Det er det jo. Og det kan jeg jo bare sige. Jeg havde jo også, altså fra mig selv kan jeg jo huske den der følelse af dårlig samvittighed på alle dem, der havde satset på mig. Fordi der er jo nogen, der har valgt mig, investeret i mig, givet mig en chance, satset på mig, regner med mig. Plus, som leder, jeg havde 7 mand under mig. Hvis jeg trak stikket, som var det, jeg havde allermest lyst til på det tidspunkt, hvor min mor var allermest syg og sådan noget, så vidste jeg jo godt, at hvis jeg gjorde det, så ville jeg jo svigte dem. Ved du hvad, der er ikke noget arbejde, der er så vigtigt, at man skal have den tanke overhovedet. Fordi 5 minutter efter du går ud af døren, så er du glemt. Det kan godt være, at de finder dine gamle rodebunker inde på skrivebordet, men derudover så er du relativt hurtigt glemt, ikke også? Og så er det selvfølgelig gode venskaber, relationer og sådan noget. På den måde er du ikke glemt. Men man skal bare ikke lægge mere i det, end det er bare et arbejde. Det kan du bare ikke se, når du står i det. Når du står i det, så tror du faktisk, at dine medarbejdere vil blive så kede af det, at det går ud over deres trivsel, hvis du ikke er der. Og når du står i det, så tror du faktisk, at der vil være nogen, der vil gå hjem og være ærgerlig og være skuffet på sådan en faderlig eller moderlig måde. Men jeg kunne da aldrig nogensinde skuffe en chef så meget, at det overhovedet ville rage ham. Altså, og hvis man skuffer en chef så meget, at det rager ham, så er der noget galt i den relation. Og det skal man bare huske, at det er okay, fordi du har kun et liv, og du skal stå til regnskab over for dig selv og dine børn. Og det er det vigtigste. Ja. Så er der jo Trine. Ja, hun er jo lidt... Hun er jo lidt speciel, ikke? Ja. Men jeg ved ikke, hvor speciel hun er. Men hun levede og åndede for sit arbejde. Ja, og jeg har mødt mange af Trinerne. Jeg er heller ikke helt færdig med den type karakter, tror jeg, fordi jeg synes egentlig, det er et ekstremt interessant bekendtskab. Jeg kan huske, jeg har hørt nogen, for mange år siden, hvor hvis det havde været sådan en Trine-karakter, som levede og åndede for sit arbejde, og ikke fik familie, så var der sådan en
hun er nok lesbisk forventning. Altså, der var nok en grund til, at hun ikke havde valgt at stifte familie. Det kunne ikke være fordi, at arbejdet bare kunne være så vigtigt. Og sådan er det jo heldigvis ikke mere. Det er jo ikke sådan, at man umiddelbart tænker det, og i øvrigt ville det også være fuldstændig ligegyldigt, at altså, nu må man jo være, hvad man vil. Men nu er det jo faktisk nogen, der vælger at køre det der karriereliv, og at det er på fuld tid. Og jeg synes, det er ekstremt interessant, fordi hvad tænker de den yderste dag? Hvad er det, de har tilbage? Altså, når man har børn, som man har levet og åndet for, så er de der jo til verden, når man er væk. Og hvis man laver sådan en Greta Thunberg og prøver at redde verden, så kan man sige, jeg har mindst gjort det her. Men hvis man som Trine bare er salgschef eller indkøbschef eller et eller andet i et eller andet firma, og så i et eller andet firma, altså hvad har du udrettet i verden? Jeg kan slet ikke... jeg er så nysgerrig for at finde ud af, hvad er det, der driver de mennesker? Hvorfor er det, at man... Altså, det må være meget kortsigtet. Det er fra den næste sag til den næste sag. Men hvad er det, de drømmer om? Hvad er det, de forestiller sig, der skal ske på den yderste dag? Ligesom det her Lise Nørgaard-interview, som nogen har set. Jeg har bare hørt det omtalt. Altså, det sidste ord. Hvad er det, man sidder og siger i det interview, som man er mest stolt af? Eller som man tænker, det her efterlader jeg til verden? Jeg tænker, det må føles tomt, hvis man sidder og siger, at jeg fik presset en masse leverandører, så det firma, jeg arbejdede for, de sparede nogle penge og fik mere på bundlinjen. Selvfølgelig så er der nogle aktionærer, der fik en masse penge ud af det, som de så kunne bruge til at købe en ny Mercedes hvert år. Og hvad så? Altså, hold da op. Den karakter, jeg er nysgerrig på, det kommer jeg simpelthen til at dyrke mere. Ja, det bliver spændende. Ja. Og det er jo også noget, det er jo selvfølgelig en indre selvtilfredsstillelse, at man går ind i sådan et arbejde der og går Men hun har jo det samme. Trine-karakteren har jo også det her med, at hun skal lave sådan nogle Ironman og sådan. Altså hun er sportspræstation, så hun har det der. Hun kan godt lide det der endorfinkick. Ja, og det er performance, hun er overachiever. Og ikke virkelig til fingerspidserne. Hun skal være perfekt hele tiden. Jeg tror, at hun nok også er blevet forsømt lidt i sin barndom, må hun ikke? Det kan godt være. Det kan godt være. Men det er ikke sikkert, at man tænker så langt. Det tror jeg slet ikke, hun selv gør. Hvad der sker på den sidste dag. Jeg tror, hun væmmes ved tanken om børn og hunde og sådan noget. Det er også noget værd. Altså, der kan jo ligge et hår i vejen, og altså, hunde savler og børn skal... det går ud over neglelakken. Det tror jeg slet ikke, hun kan være i. Tror du på skæbne? I den grad. Gør du det? Ja, det gør jeg. Men det er jo sådan noget udefinerbart. Ja. Ting sker af en årsag. Men nogle gange så er skæbnen jo ikke sådan... Der sidder jo ikke en og planlægger det. Men nogle gange så er det bare ligesom om, tingene går op i en højere enhed. Og så passer det bare ind. Og det sjove er, at når jeg skriver mine romaner, så har jeg jo altid sådan en, det er for langt ude, eller er det lige lidt for nemt, at hun lige møder ham der, eller det er det bare ikke, fordi i virkeligheden, så sker sådan noget der. Altså i virkeligheden, så sidder man og siger, hold da op, skete det lige? Det kan da ikke passe, men det kan det. Og så kan man sige, hvorfor skete det? Ja, hvorfor skete det? Det er jo fordi, det var vigtigt. Ja, men det er fordi, det er vigtigt på ens liv på et eller andet tidspunkt, at man er åben over for det, der sker. Ikke? Men det er jo nemlig det, fordi tit så tror jeg også, der kan godt være altså, nogle ting, der sker, som du slet ikke vil være opmærksom på, eller du bare lukker af og siger, det kan jeg ikke forholde mig til lige nu. Men når det så sker, hvor du er åben for det, så siger du, ja, men det var selvfølgelig, det var da den vej, jeg skulle, det var da klart. Ikke? Og det er jo skæbne. Ja. Det er ikke tilfældigheder. Nej, jeg tror, man skal være åben over for sine omgivelser på den måde, og så sker der noget. Og jeg har da også sådan, men det er jo selvfølgelig også forfatteren i mig, fordi jeg skriver jo hele tiden historier, jeg har jo altid gjort det ind i hovedet, og nogen vil jo kalde det dagdrømme. Altså, at man sidder og fantaserer om, hvis nu jeg gjorde sådan og sådan, så kunne man det, det var noget. Nå, det var ikke aktuelt, nu skal jeg også noget købe ind. Men du ved, tankerne kører hele tiden i hovedet, og så når muligheden viser sig, så er du faktisk klar over, hvad det er, du gerne vil i livet, fordi du har gjort dig den tanke, og den tanke gjorde dig glad og tilfreds. Og det, altså jeg havde det på et tidspunkt i Aarhus, hvor jeg var kæreste med en, der boede i naboopgangen, og på et tidspunkt, og de der lejligheder, de blev solgt lynhurtigt, ikke? Og så havde jeg jo gennem flere år tænkt, jeg kunne godt tænke mig at blive boende i den ejendom. Men altså, jeg boede på 24 kvadratmeter og sådan, det var meget småt. Jeg kunne godt tænke mig at blive boende i den ejendom. Det havde jeg altid forestillet mig, det ville jeg gerne. Når jeg skulle købe en større lejlighed, så ville jeg gerne købe den der. Og så min kæreste der, som senere jeg blev gift med,
sagde sådan lige pludselig en morgen, så vågnede jeg, han lå og snakkede i telefon med sin kammerat. Det var fordi, han havde ligget og kigget, og så havde han fundet en lejlighed, og så havde han lige fundet ud af, at den skulle vi da købe sammen. Han havde ikke lige spurgt mig, men det var fordi, vi skulle handle hurtigt. Og så hørte jeg så den her samtale med hans ven, der var arbejdet i en bank, om det kunne lade sig gøre, hvordan vi kunne og sådan noget. Og tænkte, det var da også en måde at blive spurgt på. Men da han så ligesom opdagede, at jeg var vågen og spurgte, om jeg var med på den, så kunne jeg jo umiddelbart sige ja. Og det var jo ikke fordi, det var jo ikke skæbnen, der gjorde, at det skete, men det var mit eget forsyn. Ikke? Altså mine egne tanker om, at jeg har forholdt mig til, hvor i verden jeg gerne vil være. Og da muligheden opstår, så kan jeg se, at det er det, jeg gerne vil. Jeg behøver ikke sige, nej, nu er jeg bekymret. Nej, jeg skal lige hjem og tænke. Og det er jo også en slags skæbne, ikke? At man forbereder sin bevidsthed på at se de muligheder, der opstår. Ja. Og da jeg stoppede med mit karriereræs, havde jeg jo også tænkt over det i lang tid. Så da muligheden kom, så behøvede jeg ikke tænke ret længe over, at det er det, jeg skal. Ja. Så. Men det kan også danne en grobund for en forkert beslutning. Det kan det. Men du skal jo... Altså man kan sige, uanset hvad du kaster dig ud i, hvis det skal blive en succes, så er forberedelse jo essentielt. Hvis du skal være selvstændig noget som helst, så er det rigtig fint at forberede virksomheden og forestille dig alle mulige scenarier. Det kaldes et budget. Ja. Et budget i hjernen. Men et budget med, hvad du vil med dit liv. Ikke? Du kan jo, du kan jo sige, sådan er det jo også, du skal budgettere dit liv på en eller anden måde. Regner du med at blive 70 eller 105? Det er vigtigt i forhold til, om du skal, altså hvor stor din pensionsopsparing skal være, hvor du gerne vil bo. Regner du med at fortsætte med at være mobil? Men du kan jo ikke vide det, der kan jo ske. Det kan jo godt være, du regner med at være 100 eller blive 105, og så bliver du kun 70. Hvad skal der så ske med pengene bagefter? Det kan du egentlig være ligeglad med, men du skal bare være sikker på, at du har nok. Men det er jo ærgerligt at leve på en sten, og så efterlade en formue på 16 millioner, ikke? Ja, altså, så, det er rigtigt. Der er mange ting at tage fat i. Ja. Men vi kan kun anbefale trilogien, og den er i hver sin farve. Ja. Og Kvotekvinden, den er grøn. Ja, altså sådan turkis. Turkis, ja. Og Baby Blues er sådan lidt blå, sådan lidt blå-lilla. Ja. Og så har vi en lyserød her, Nøglebarn. Ja. Og det er jo dejligt, man kan købe dem alle tre på en gang nu, og så skal man jo ikke vente flere måneder på at læse færdig. Det er jo det, og man kan også hente dem som lydbog. Og det kan man også, på e-reolen. Og endda med din stemme. Ja, jeg har simpelthen selv indlæst den. Det er jo faktisk også ret fantastisk. Ja, fordi så kunne jeg selv bestemme, hvordan den skulle. Du serverer det selv, ja. Har du noget på bedding lige nu? Kan du sige det her de sidste minut? Altså, jeg har jo selvfølgelig altid forskellige ting på bedding. Der kommer noget novelle, halløj på et tidspunkt. Men så skriver jeg på noget, der er lidt noget andet, og så alligevel ikke, fordi hele det her kontormiljø, som Anja færdes i, der er meget sådan humor i det her. Men det er jo i rengørings- og facility management-branchen, hvor jeg jo selv har en baggrund. Og jeg har simpelthen fået sådan lyst til at skrive lidt mere specifikt om det, men i en lidt anden, kan man sige, lyrisk stil, altså hvor sproget bliver lidt en anden ramme, og det bliver nogle flere forskellige karakterer. Jeg ved ikke, hvordan det virker. Det får vi se. Jeg skriver på det, når jeg lige har tid, og jeg har lidt lyst til at gøre det, og så må vi se. Jeg har fået et legat til at skrive det, så der er også andre åbenbart, der synes, at kvaliteten i hvert fald tegner godt. Det er et skulderklap, som man siger. Ja, Estrid Dykjær, tak for samtalen i dag. Selv tak. Og god læselyst til de lyttere, som gerne vil læse trilogien om Kvotekvinden. Du har lyttet til Læsekrogen med Estrid Dykjær. I teknikken sad Flemming Vestergaard. Følg med på læsekrogen.dk eller find os på Facebook.